Jeg er en mand, som ingen kvinde har. Efter flere fallerede forsøg har mit sjæl fået ar. Nu søger jeg trøst på netdating.dk. Men der er der heller ikke nogen, som jeg kan forstå. Jeg vil på dag med mig selv, og jeg vil tro for et kys eller to. Men på min dag med mig selv, og vi skal mødes snart. Hun virker bare temmelig sur, snus fornuftig og smart. Tro på dig selv og glem de mange bud. Hvis hun ikke er den rigtige for mig, ja, så må hun ud. Jeg vil på dag med mig selv, og jeg vil tro men på min dag med mig selv, det er simpelthen fint, ved jeg er min. På min dag med mig mod mig selv.